prøver vi lige igen. Det er meget uhyggeligt at stå med ryggen til folk, men det er nødvendigt lige nu. Det går over. Sådan. Ja, mange tak, fordi I alle sammen er her. Det er rigtig, rigtig dejligt og bekræftende at se så fyldt lokale. Jeg ved godt, man kan sige, at det kan godt være, at det er et lokale, men der er rigtig mange mennesker i det, og det er enormt befriende. Det er enormt befriende for folk, der beskæftiger, jeg ved, jeg kan tale på Niels' vegne også, for folk, der beskæftiger sig med formidling, at der er nogen, der gider at lytte. Når det er sagt, så har jeg fået overdraget opgaven at tale om, hvad det er fulgte. Og det vil sige, jeg har selv beskæftiget mig med 9/11 i nogle år, kun lige kort om min person. Jeg er freelance-journalist og har været det i mange, mange år. 30 år, jeg er lige blevet 60 år. Siden 2001, 2, 3 stykker, har jeg med stigende intensitet beskæftiget mig med 9/11. Jeg tjente rigtig mange penge som freelance-journalist inden 9/11. Jeg tjente meget, meget lidt efter 9/11. Det er så ikke kun fordi mine ordre de udeblev, og fordi mine kunder de blev trætte af, at jeg skrev om 9/11 på den samme hjemmeside, hvor jeg også portrætterede nogle af Danmarks største firmaer. Det var nogle af dem efterhånden, det kunne de ikke rigtig lide. Og der skete så også det, at jeg mistede selv interessen for at tjene penge, fordi mere og mere overtog sagen med 9/11 scenen. Så skal jeg også sige, at for 4 år siden, der forlod jeg Danmark og flyttede til Tyskland, hvor jeg har startet et medieprojekt, som i dag omfatter, der er mere end 150 journalister, som skriver, hvor vi skriver offentliggør deres materiale. Vi har, det skal jeg komme ind på lidt senere, 30 mennesker i det faste team. Det er et internationalt projekt. Vi kører på 5 sprog. Og i de sidste 3-4 år har jeg lært mere om, hvad deraf fulgte, end jeg har lært i de sidste mange år. Og det er ikke fordi, jeg har været uinteresseret i verden, fordi da jeg læste aviser, der læste jeg Weekendavisen, Information, Politikken, Jyllandsposten, simpelthen en bred vifte, og jeg fulgte rigtig godt med. Men først efter jeg er kommet til Tyskland og har fået kontakter ude i den store verden, først der har jeg fundet ud af, hvor meget jeg egentlig ikke vidste. Og derfor, jeg kunne godt tale en 3-4 timer om 9/11, og jeg kunne gå i mange detaljer, men det kommer jeg slet ikke til at gøre. Niels har på fremragende vis illustreret, hvordan den største skandale 9/11, det største spørgsmål 9/11, nemlig bygning 7, at der er rigelig grund til at stille spørgsmål. Jeg vil derimod beskæftige mig med noget af det, som jeg har lært i de sidste 3-4 år. Der er sådan en god journalistisk regel. Det minder meget om videnskabsfolk. Jeg kan bare sige det meget simpelt. Fordi en journalist, han skriver eller siger det, han ved, og ikke mere og ikke mindre. Og det er egentlig meget nemt at være journalist, hvis man bare husker at begrænse sig til det, man ved, og det skal jeg gøre. Fordi virkeligheden er rigelig dramatisk. Vi behøver slet ikke at opfinde noget som helst. Jeg kan starte med at citere Paul Gregg Roberts, som også er en af de mennesker, der skriver hos os i dag. Vi oversætter hans stil til tysk og til russisk og forskellige andre sprog. Han siger, 9/11 ødelagde Amerika. Han siger, 9/11 var undskyldningen for den amerikanske regering, kredse i den amerikanske regering, for at starte endeløse krige og invadere 7 lande. Sådan siger Paul Gregg Roberts det, og han er slet ikke alene om det. Det vi fik at vide, det var jo, at de her 19 mennesker, de havde kapret 4 flyvemaskiner, og med de 4 flyvemaskiner fløj de 2 af dem ind i de der 2 tårne, og derved, som Niels han siger, kollapsede 3 store højhuse. Jeg kan fortælle jer om Pentagon, det vil jeg ikke gøre. Jeg kan fortælle jer om Shanksville, det vil jeg ikke gøre. Jeg kan kun sige til jer selv, eller sige til jer, kig på det selv, fordi uanset i hvilket hjørne I starter med at kigge på 9/11, vil I finde ud af, at der ikke bare er noget galt, der er alt galt med den officielle historie. Alt, der er ingen punkter af den officielle historie, der passer. Måske lige bortset fra, at det foregik i Amerika. De her 19 påståede flykapere, hvis vi ser nærmere på, hvem de var, så var de 15 af dem, de var fra Saudi-Arabien.
Og så var der to fra de arabiske emirater, en fra Libanon og en fra Egypten. Af de 15 havde de 11 fået deres visapapirer på den amerikanske generalkonsulat i Jeddah i Saudi-Arabien. Det er det, man i branchen kalder CIA's pasfabrik. Og det gør man i branchen, fordi netop den her i Jeddah var blevet brugt, som Niels også var inde på, da CIA aktiverede Mujahedin, trænede Mujahedin-soldaterne. De fik deres papirer der, så blev de taget til USA og blev trænet og udstyret og sendt tilbage igen. Lige nøjagtigt der har de her terrorister, altså også de 11 af de 15, har fået deres visa på det her kontor. Og spørger man lederen af kontoret, den daværende leder af det kontor, så siger han lige ud, hvad der var tale om. CIA bestilte papirer til de her flykapere. Og det foregår på den måde, at en kommer på ambassaden eller på konsulatet, en eller anden mand med mellemøstlig oprindelse, og han siger, at han vil gerne til USA, han vil over over på en udstilling, og han ved ikke noget om noget som helst. Og det er normalt et standardprocedure, så bliver man afvist. Og i flere tilfælde beretter Springman, at der fik han opringninger fra CIA case officer, altså en operativ officer i CIA, der gang på gang sagde til ham, den og den person har vi brug for. Og han siger, at det er standardprocedure. Allerede nu er vi inde på noget, som I aldrig ser i de store medier. Og det, jeg kan love jer, der er rigtig meget. Jeg kan stærkt anbefale, hvilket I også vil se, læs bøger. Læs bøger. Det er ubegribeligt, hvad der er af bøger derude. Vi ved ikke engang, at de er der. Hvor skulle vi vide det fra? Fra medierne. Elias Davidson er en journalist, som også er i stand hos os i dag. En meget anerkendt, respekteret tysk journalist. Han siger, at med hensyn til hele 9/11 setup'et, det er første gang i historien, at halvdelen af jordens befolkning i løbet af 24 timer har slugt en kæmpe stor illusion, en kæmpe stor løgn. Han siger, at den her propagandamanøvre kunne selv ikke engang Goebbels have drømt om, Hitlers propagandaminister. Propaganda, det han taler om, det er det her. Det er ensartethed, det er det samme budskab, det er, man kan sige det, vi har ikke så meget tid, så ja, kort sagt, det er hjernevask. Det er ikke journalistik, og det skal jeg bevise. Man kan se New York Times 14. september 2001, altså 3 dage efter 9/11, 3 dage efter, der har New York Times et tilbundsgående portræt af gerningsmanden. Hele hans kulturelle baggrund, hele hans familie, alting, det har de roundet op i løbet af ganske få dage, og her har vi ham. New York Post, 3 dage efter begivenheden. Ingen tvivl om, at det er den skyldige. Og det er fuldstændig massivt. Det, der skete den dag, en god kollega, som jeg har, Paul Taylor, han har været ved CNN, BBC, Al Jazeera, han siger, 9/11 døde journalistikken. Siden 9/11, på den dag holdt man op med at stille kritiske spørgsmål. Ganske almindelige kritiske spørgsmål. Det, der skete lige siden, det er, at påstande fra USA's administration er blevet videregivet til os alle sammen, som om det var virkelighed. Det bliver ikke tjekket. Og det er et brud på alle journalistiske principper. Allerede samme dag kunne CNN fortælle, at det var Osama bin Laden, der havde gjort det. Og kilden til det, det er kilder i US Intelligence Officials. Altså anonyme kilder, baseret på det, få timer efter, inden bygning 7 var kollapset, kunne CNN fortælle verden, baseret på amerikanske efterretningskilder, hvem der havde gjort det. Man skal ikke kende ret meget til kriminelle efterforskninger, eller i det hele taget som fornuft, før man kan sige sig selv, at det er teknisk, fysisk umuligt. Man har ikke gennemført en efterforskning. Og Osama bin Laden, hvad sagde han? Han sagde, det var ikke mig. Der er 2 udtalelser, hvor vi med sikkerhed ved, det var bin Laden. Den ene, det var 15. eller 16. september i Al Jazeera. Der siger han det ovenstående. USA's regering har hele tiden bebrejdet mig for forskellige terrorangreb rundt omkring i verden, og nu bebrejder de mig altså også for den her. 28. september siger han til et blad i Karachi,
Jeg har allerede sagt, det ikke var mig. Som muslim gør jeg mig umage for at forsøge ikke at lyve. En ægte muslim vil aldrig dræbe 3.000 uskyldige mænd og kvinder. Det strider mod islam, sagde Osama bin Laden. Men det var ikke noget, han fik lov til at sige i de vestlige medier. Fordi planen var lagt, udviklingen var i gang, og der ser vi det, der skete. Det er det første, der skete efter 9/11. Det er det første, hvad deraf fulgte. Det var en sønderbumpning af landet Afghanistan. Fordi der jo var 15 Saudi-arabere blandt flykaperne. Af den grund bombarderer vi Afghanistan. Det gør vi stadigvæk. Det andet billede her, det er fra 2001. Nu er vi i 2017. Nu hedder det bare ISIS-terrorister, som vi bomber. Det her, det er en af USA's bedste bomber. Den er helt ny, og de har testet den, the mother of all bombs, og den laver en forfærdelig ødelæggelse. Men de har den på lager. Og jeg kan fortælle jer, at det tror man måske, det lyder helt absurd. Bomber har en sidste salgsdato, kære venner. Sådan er det. Og de må ikke bruges efter sidste salgsdato. Det skal man lige have med i overvejelsen, når man ser på, at USA smed sidste år 26.171 bomber. Det er Nobel fredsprismodtageren Obama. Han smed sidste år 26.171 bomber i andre lande i verden. Det er rigtig mange bomber. Jeg ved, at Danmark har smidt stort set. Ja, jeg tør snart ikke at sige, hvad vi gør mere. Men pointen er, at 26.000 bomber, de kommer et eller andet sted fra. De bliver lavet et eller andet sted. Der er penge bag. Der er business bag det her. Det de skriver i The Guardian, det er, at i dag, i 2016, der er USA nu i 138 lande. Der er secret operations 138 lande, og det var en stigning på 130% siden Bush-administrationen. Altså Obama har i den grad udvidet USA's tilstedeværelse overalt i verden. Og Bush-administrationen, det er nemlig interessant. Hvem var det? Det var blandt andet de hoveder her, plus en hel masse andre. Rigtig mange af de mennesker, vi så lige før, de var også medlemmer i noget, der hedder Project on a New American Century. En tænketank, der blev grundlagt i 1997. Og fra den tank, der flokkedes folk ind i Bush-administrationen. Den her tænketank, her er et par navne af nogle af de mennesker, der først var medlem af Project on a New American Century, og derefter gik ind i Bush-administrationen og udførte politikken. Project on a New American Century, for a New American Century, blev grundlagt i 97. Deres formål, det var at finde ud af, hvordan kan vi igen få USA's krigsindustri på fod. Fordi, som I måske husker, i 92, der faldt Berlinmuren, og verden skulle til at have fred, vi skulle til at forbrødre os med Rusland, og alting var godt. Så aktierne i de amerikanske krigsindustrier var fuldstændig i kælderen. Der var panik, der var røde lamper overalt, og de manglede en stor mangel havde de, og de var løbet tør for krige. Der var ikke flere krige, og vi stod heller ikke foran nogen. Så efter nogle år, i 97, der fik de her til opgave. Lad os lave en rapport for, hvordan kan vi igen komme i sving. I den rapport kan man læse om alle de våbensystemer, vi i dag kender. Man kan læse om de lande, de konfliktområder, hvor vi i dag har konflikter. Der står, hvordan der vil blive vækst inden for den ene, og den anden, og den tredje, og den fjerde i ringen af amerikansk militærindustri. Og det står beskrevet i klartekst. Det er slet ikke nogen hemmelighed, det her. De har en meget klart defineret plan for, hvordan kan vi igen få genrejst USA's rolle på verdensplan. Og i kapitlet Creating Tomorrow's Dominant Force står der så, den udvikling, vi beskriver her i det her projekt, den kommer.
Den kommer til at gå langsomt, med mindre vi oplever et nyt Pearl Harbor. Det står der i den her rapport. Det betyder altså en begivenhed som Pearl Harbor, der kunne virke som katalysator for, at nu skal vi i krig, nu skal vi gøre noget. Det er det, de efterlyser i den her rapport. Og de medlemmer af Project on a New American Century, de afleverede deres rapport i 2000. Det tog dem 3 år at lave den her rapport. 2000 kom Bush til. 2000 kom alle de her medlemmer ind i Bush-administrationen. De sad i Pentagon, de sad i alle dele af statsapparatet. Så de samme mennesker, som i og for sig har lavet en plan, det er ikke engang en konspiration, for det er en offentlig plan for genrejsning af USA's krigsindustri, bliver så inviteret indenfor i regeringen og kan udføre deres gerninger. 2001 kommer det, som mange kalder USA's nye Pearl Harbor. Jeg mener Bush skulle have skrevet i sin dagbog samme dag, Amerika oplevede i dag det nye Pearl Harbor. Eller sit nye Pearl Harbor. Og sammenligningen er jo i hvert fald valid i den udstrækning, at efter Pearl Harbor, der var der virkelig opbakning til at gå ind i krigen. Efter 9/11 var der opbakning til at gå ind i nærmest enhver krig. Jeg behøver ikke at skamme mig over det mere. 9/11, da jeg sad og så det, der følte jeg selv en slags opbakning. Jeg følte, at det her, det er simpelthen for meget. Nu må vi gøre noget, og det er præcis den psykologi, man vækker i os alle sammen. Vi må gøre noget. Og det har vi gjort. Vi har bare gjort det i den forkerte retning. Vi har kigget alle andre steder hen, end der, hvor der skulle gøres noget. I dag er det imidlertid så tydeligt, hvor der skal gøres noget. Og jeg kan hilse jer at sige, at det kan godt være, at vi ikke rigtig ved det i Danmark, men ude i den store verden, som vi kalder det, i Tyskland og i Østrig, og i Frankrig for den sags skyld, i Spanien, hvor jeg også taler med folk, alle ved, at i hvert fald uden at overdrive, at der kan stilles store spørgsmål ved den officielle forklaring på 9/11. Og det i sig selv burde for længst have været nok til, at vi skulle have haft en ny undersøgelse. Den får vi en eller anden dag. Og det er derfor, jeg går ikke i detaljer længere. For mig er 9/11 fuldt og helt opklaret. Vi mangler nogle få faktiske oplysninger om, med hvilke våben og hvordan har de rent faktisk gjort det. Men alt det overlader jeg til en undersøgelseskommission, når engang den kommer. En rigtig kommission. Vi kan bare stille den for en almindelig domstol, for vi har retssystemet til at håndtere sådan noget, som det er. Det vi ikke får at vide, det er jeg i hvert fald aldrig, det er nyt for mig. Som sagt, jeg fulgte med i Danmark indtil for nylig, men USA har en lang historie for krig. De har rent faktisk været i krig 222 år ud af 238 år, hvor de har eksisteret. Og der er ingen land på kloden, der bare tilnærmelsesvis har den historik. Ingen. Det betyder, at når du igennem generationer har et land, der altid er i krig et eller andet sted, så har du en permanent krigsindustri. Det er derfor, krigsindustrien i USA er så voldsom, så magtfuld, og ikke krigsindustrien. Ja, nu skal jeg igen passe på i Danmark, fordi vi er jo som lammehalen-nation, har vi jo deltaget lige siden den berømte komiker Anders Fogh Rasmussen, han solgte sin chef. Det her, det er fra 2013, jeg har ikke lige kunnet finde de nyeste tal, men billedet er det samme. Det amerikanske nationalbudget er delt op i 2 dele, og den ene del er bestemt ved lov. Der kan de ikke gøre ret meget. Så den anden del, den frie del, og der kan politikerne frit vælge, hvad bruger vi pengene til. Og de bruger pengene på krig. 2013, 57% af de midler, som de kunne bruge til skoler, uddannelse, social, you name it, 57% af de midler bliver brugt til forsvarsbudgettet. Lige nu, for nylig, er Donald Trump kommet hjem og har lanceret historiens formentlig største samlede våbenhandel, som USA nu vil sælge til Saudi-Arabien, sådan så Saudi-Arabien kan få nogle flere våben. En af Trumps officielle begrundelser, og hold lige fast, det er, det bliver godt for beskæftigelsen i USA. Vi producerer død og ødelæggelse, og det bliver godt for beskæftigelsen i USA.
Men det er ikke kun våbenindustrien, og det skal man forstå, fordi en lille tekstilfabrikant, der laver underbukser for eksempel, nu vælter jeg bygning 7, en lille tekstilfabrikant, der laver underbukser. Blot et eksempel, en lille familiefirma, 300 ansatte, og de har igennem generationer lavet rigtig gode underbukser. Og det er et godt firma, de har det godt. Pludselig en dag får det en ordre fra Pentagon. De skal også bruge underbukser. Så leverer de underbukser til Pentagon, så kan det være, at de kan udvide en lille smule, de kan ansætte 3-5 mere, hvad ved jeg. De her 300 familier er nu indirekte afhængige af, at der bliver ført krig, og at der bliver udskiftet tilstrækkeligt mange underbukser, til at de kan få deres løn. Så når de nu går ud i samfundet, de her 300 ansatte, og tager på ferie, eller køber en bil, eller hvad de nu køber, de penge kommer mere eller mindre direkte fra det faktum, at vi har flere og flere og flere krige. USA er i en situation, hvor landet er dybt afhængig af krig. Hvis der i morgen var 0 krig, så var USA i overmorgen totalt fallit. De ville aldrig mere komme til pusten. Aldrig. Vi bliver holdt i et magtgreb af den her krigsmaskine. Der er intet, der tyder på, at det bliver bedre. Her er Boeings officielle forecast fra 2016 til 35 om, hvor mange store flyvemaskiner de vil sælge til krigsindustrien. Og ifølge, hvem har jeg taget det fra? Deloitte, altså Deloitte & Touche, anerkendt internationalt. Jeg vil ikke kalde dem anerkendt, men i hvert fald de er internationalt. De siger, det her det er til Global Aerospace and Defense, altså det er til forsvarsindustrien. Zip! Så altså, nogen forudser, at den her udvikling, den vil køre videre. Men for at sælge så mange militærflyvere, så har vi altså brug for konflikter. For ellers har militæret ikke noget at flyve rundt for. Og det handler om, det kan jeg sige også lige så klokkeklart, det handler om regime change. Det handler om, at USA, som USA altid har gjort, og når man lige siger, når jeg siger USA, jeg er lidt ked af det, men jeg har ikke andre ord, men jeg mener, den lille gruppe umoralske, rige mennesker, der har overtaget magten i USA, og ikke amerikanerne. Men USA har i flere generationer altid haft den holdning, at vi sørger for, at der kommer regeringer ind i de forskellige lande, som vil samarbejde med os. Lige siden 2. verdenskrig, der hed det i mange år, vi skal sørge for, at kommunisterne ikke får fodfæste. Så overalt har de installeret det, der så er det modsatte af en kommunistisk regering, nemlig en fascistisk, en højreorienteret regering. Det har de gjort i talrige tilfælde. Det har de gjort i så mange tilfælde, at selv Wikipedia har fundet ud af det. Her er en liste over deres engagement i regime change. Altså det er rent faktisk noget, som vi ifølge folkeret og vores globale demokratiske regler ikke gør. Man blander sig ikke i andre suveræne landes indre anliggender. Alligevel, op i vores åbne ansigter, har USA systematisk og gang på gang gjort det. Og gang på gang er der 0 konsekvenser. Her er en liste over de deciderede illegale krige, som NATO har deltaget i på USA's vegne siden 50'erne. Den er lavet af Dr. Daniel Ganser, som ligesom Niels Harrit er i Østrig, i Schweiz er han den eneste videnskabsmand, der beskæftiger sig kritisk med verden. Og jeg vil gerne benytte lejligheden til at give Niels Harrit, nu er han her ikke, men altså al ære og respekt til den gode mand, som stædigt holder fast i det, han er uddannet til. Nemlig, han er videnskabsmand, og der bliver så stor respekt. Men der er sådan nogle lyspunkter. De lyspunkter, de er der rundt omkring, og det er det, der er den gode del af min oplevelse efterhånden, det er, at de sidste 3-4 år er jeg kommet i kontakt med så mange af dem. Jeg kan godt lige til at sige, at vi vinder. Der er ingen grund til bekymring overhovedet. Verden ser slem ud, men den er slet ikke så slem, som vi kunne forestille os. Her er en oversigt fra US Department of Defense over USA's militære engagement på den her klode. Og
det her det er ikke en promotion for den flade jord, men man kan godt se, at de røde farver, de dækker altså noget mere end de andre. Og det er sådan, at Rusland har et sted mellem 3 og 5, man ved det ikke helt. Kina har 0, og USA har så altså et sted mellem 750 og 900 militærbaser. Der er rigtig mange tyskere, der begynder at stille spørgsmålstegn ved den der befrielse, der fandt sted i 1945, hvor USA jo sønderbombede snesevis af tyske byer og slog 16 millioner tyskere ihjel. Ved den lejlighed. Jeg mener, det var 16 millioner. Nå, 16 millioner, synes jeg. Ja. Uanset hvad, folk de døde som fluer, det var brandbomber, det var Dresden, der var officielle dødstal, det er mellem 30 og 50.000. Enhver jagttager ved, at vi taler om 500.000 nærmere. Mellem 3 og 500.000 i hvert fald. Og gang på gang, mange tyskere stiller spørgsmålstegn ved, var det virkelig en befrielse, vi oplevede dengang? Fordi de ser talrige amerikanske militærbaser på tysk jord. De ser, hvordan fra militærbasen Ramstein hele USA's droneprogram bliver styret fra tysk jord. Og i den tyske grundlov står der, aldrig mere skal der udgå krig fra tysk jord. Der er så meget, der tyder på, at vi har reelt at gøre med et imperium, der ikke anerkender andre landes suverænitet. Og det er sådan noget, det må vi slet ikke sige om USA. Jeg er født og opvokset i et lofthus. Jeg kan huske, da fjernsynet kom. Jeg har set John Wayne-film, så I tror, det er løgn. Jeg har slugt alt, hvad der kom fra Hollywood. Hvad hedder de der? Ikke bare John Wayne, men også Humphrey Bogart og alt det der. Hvorfor siger jeg det? Det gør jeg, fordi som lille dreng, der havde jeg faktisk den oplevelse, eller den tro, at sådan var amerikanerne. Og den tro havde jeg rent faktisk også som ung mand, men uden at vide det. Det betyder, at når noget kom fra USA, så slugte jeg det. I dag ved jeg, at sådan er amerikanerne ikke, og i dag ved jeg, hvorfor hele cowboymyten blev opfundet, og hvorfor vi blev hjernevasket med den. Men det er en anden snak. Den der militærindustri, jeg siger det her, det gælder i alle lande, der har en militærindustri. Det vil sige Tyskland, det vil sige Frankrig, det vil sige USA i høj grad, det vil sige Rusland. Ja, Rusland, de gør præcis det samme. Det er sådan, at jeg vil næsten sige, militærindustri, det her militærindustrielle kompleks, det er for længst blevet globalt. Og det vil sige, det giver ingen mening længere at tale om den amerikanske krigsindustri og den tyske og så videre, fordi det er en stor pengepulje. Og de er alle sammen ejet af forskellige investeringsselskaber, der igen er ejet af nogle andre, der så i sidste ende er ejet af de samme. Det er så barok en situation, for den her våbenproduktion, den har fået lov til at blæse sig selv op på grund af korrupte og uansvarlige politikere. Så spørgsmålet om der er en deep state i Amerika, en dyb stat, en hemmelig stat, så er utvetydigt ja. Det er der. Og den er voldsom. Der er skrevet talrige bøger om det. Jeg har læst dem, jeg viser her. Der er masser, jeg ikke har skrevet. Men der har vi den igen. Der er ingen af de her bøger, I nogensinde har set omtalt i Jyllandsposten, eller BT, eller fjernsynet, slet ikke. Derfor skal man læse bøger. Og også skal man kende nogen, der gør, og snakke med dem i det mindste. Advarslerne mod det her militære industrielle kompleks, som er i USA alt dominerende. De startede allerede, da Eisenhower, han i 61 sagde tak for den her ombæring, for han advarede mod uønsket indflydelse fra det militære industrielle kompleks. Og han siger, der er mulighed for en katastrofe, altså misplaceret magt, det er katastrofalt. Og han siger, kun en vågen og oplyst befolkning kan kæmpe imod det her. Det var Eisenhower, 1961. 3 måneder senere, det er 14 dage efter Bay of Pigs, 3 måneder senere siger Kennedy præcis det samme, men med endnu klarere ord. Han siger, der findes en udfordring mod hele vores civilisation, og vi kan ikke undslippe. Han sagde den dag, vi er omgivet af en ruthless, skrupelløs konspiration. Læg mærke til det. Conspiracy. Præsident Kennedy siger,
der er en konspiration mod demokratiet. Han beskriver, hvor effektivt det er. Det omfatter militær, politik, forskning, diplomati, hele møllen. Han siger videre, at det her apparat er ansvarlig for den kolde krig. Officielt siger man, at han taler om kommunisterne. Det er den officielle forklaring på Kennedys tale der. Det kan man mene. Jeg mener, det er fuldstændig naivt at tro det. Kennedy ville, hvis det var kommunisterne, så ville han nævne dem. Han ville benævne det. Han ville tale om dem. Han ville sige russerne. Der var på det tidspunkt ingen, der var bange for at kritisere Rusland, hvis det var det, der var ønsket. Så det, han taler om der, er noget andet. Og det andet, det er CIA, det er det her efterretningsvæsen, som igen i dag ikke er begrænset til CIA. Snowden har jo sagt i flere varianter, at vi skal vende os til at indse, at verdens efterretningstjenester på et vist niveau er som en organisme. De har fælles interesser, kære venner. De har fælles interesser. Hvis der ikke var krige og politiske konflikter, så var der heller ikke noget for dem at lave. Kort efter, at Kennedy var 3 år efter, han blev skudt, så udsteder CIA det her dokument, 1967 laver de det, 76 blev det offentliggjort i New York Times. I det dokument skriver de, at de mange bøger, den anden bølge af bøger, skriver de, om Kennedy-mordet, som alle sammen handler om, at Lee Harvey Oswald var beskæftiget af CIA, og at der var flere skytter, altså egentlig alt det, vi alle sammen godt ved i dag, sagde man dengang, den her anden bølge, den skal vi stoppe, og det stopper vi fra nu af ved at kalde alle, der beskæftiger sig med det, for konspirationsteoretikere. Er det noget, vi kender herhjemmefra? Det er ikke bare kommet ud af den blå luft. Ideen blev født i 1967 af CIA. Og så anbefaler de længere nede i dokumentet, hvad skal vi gøre ved det? We want to employ our propaganda assets. Og hvad er CIA's propaganda assets? Hvad var det i 67? Det var måske de her 400 journalister, som Carl Bernstein, en af Watergate-journalisterne, han skriver i sin bog i 75, at mere end 400 amerikanske journalister er på lønningslisten hos CIA. 400. Godt, at det er så længe siden. Ikke også? Problemet er bare, at i Tyskland, der siger for eksempel den tidligere finansminister, Oscar Lafontaine, han siger præcis det samme. Han siger bare, at sådan er det stadigvæk i dag. Han siger, at rigtig mange tyske journalister bliver fortalt af CIA, hvad de skal skrive. Det burde være vidt og bredt bekendt i dag. Det var nyt for mig, da jeg kom derned. Men han er ikke den eneste, der siger det. Og det er sådan. Det er sådan. Udo Ulfkort er i dag død. Formentlig af en naturlig årsag, skal jeg lige sige. Han skrev en bog, han var 15 år ved Frankfurter Allgemeine redaktør, og skriver i en bog, hvordan det er systematisk og rutine og bredt accepteret, den her korruption af tyske journalister. Han skriver, at hvis ikke man retter sig efter det her, så vil man opdage, at så er ens karriere slut. Og det kan jeg tale med om. Jeg har heldigvis startet en ny karriere som følge af det, men den karriere, jeg var i fuld gang med, det var fuldstændig frit fald. Den stoppede simpelthen, fordi man vil ikke have sådan nogen som mig. Man vil ikke give dem adgang til medierne. Vi er for farlige, fordi man kan ikke kontrollere, hvad vi skriver. Og gudskelov findes der sådan nogle journalister i Tyskland. Rigtig mange endda. Og det er en anden verden at komme dernede. Måden de gør det på, det er, at siden 2. verdenskrig, og især i 50'erne, er der grundlagt i Europa rigtig mange amerikanske tænketanke, eller tænketanke med amerikansk inspiration. De handler alle sammen om det, der hedder transatlantiske forbrødringer, transatlantiske forbindelser og alt muligt. Det handler om et godt forhold til USA. Og det er inden for kultur, forskning, alle områder, og inden for medier. Den tænketank, de bruger til at styre medierne med i Europa, den hedder Atlantic Brygge. I Atlantic Brygge sidder alle de store redaktører fra alle de store tyske aviser, præcis samme konstruktion som Bilderberg-møderne. Der mødes de og hygger sig og snakker, så de lærer hinanden at kende. Hvis det bare var sådan,
hvis det bare var så vel. Jeg skal ikke gå i detaljer med det her, men man skal forstå, at vores nyhedsstrøm stammer hovedsageligt fra sådan et netværk af, den her har vi lavet til Tyskland selvfølgelig, medieagenturer, de store nyhedsbureauer. I Europa ser det nogenlunde sådan her ud, og de er alle sammen connected med hinanden. De modtager alle sammen, nogle af dem har fælles korrespondenter, og det er et stort netværk, og ud af det kommer så de daglige nyheder i Danmark, de daglige nyheder i Tyskland, de daglige nyheder i alle Europas lande. Det er i princippet kan man sige, at det ser jo fint ud, men problemet er bare, alle dem her, de er forbundet med Reuters. Reuters er verdens ubetinget største, de har 158 lande, korrespondenter i 158 lande, der er ingen, der kommer på siden af dem, så Reuters er vigtigt. Og Reuters, hvor får de sine nyheder fra? Det er sådan, i de sidste 20-30 år, der er der blevet ansat 10.000 af journalister. Hos Pentagon, hos CIA, hos The White House, hos Council on Foreign Relations, hos Stratfor, hos Atlantic Council, hos alle de her tænketanke, og ingen af dem udgiver en avis. Hvad laver de så? Det de laver, det er, at de laver fremragende journalistisk arbejde, mange af dem. Rigtig gode journalistiske artikler, der bliver sendt ud til deres kolleger i medierne, og nogle gange får de sådan et diskret manuskript, og så kan de sætte deres egen navn under, og andre gange kommer det som pressemeddelelse fra Stratfor. Pointen er, at de her med deres 10.000 af journalister bombarderer, de tæppebomber medierne med artikler, der har det rigtige verdensbillede. Altså på præcis samme måde som man får ikke lov til at lave en god krigsfilm med et hangarskib i, hvis ikke man fremstiller det rigtige verdensbillede. Fordi man får ikke lov at låne et hangarskib af Pentagon, hvis ikke fjendebilledet er det rigtige. Så simpelt er det. Alle Hollywood krigsfilm, de bliver godkendt af Pentagon først. De læser manuskripterne. Alle. Uden undtagelse. Men det er jo ikke fordi, de er i filmindustrien. Hvad gør de så? Hvorfor tillader vi det her? Det er fordi, medierne ikke taler om det. Fordi vi burde ikke tillade det. Swiss Propaganda er et institut i Schweiz, som også har beskæftiget sig meget med det her. De har lavet den her oversigt for 14 dage siden, som viser, hvordan, altså det er blot en symbolik i, hvordan Council on Foreign Relations, Bilderberg, Trilateral Commission, alle de her, de har forgreninger ud i medieverdenen, og det er jo ikke tilfældigt, at de har det. Det har de, fordi så kan de, som CIA sagde, aktivere deres assets. We can activate our assets. Altså vores folk ude i felten kan vi aktivere, og de har folk i felten, og det har de haft lige fra dag 1. Og de er ikke gået hjem. Hvis vi kigger på et af de store tyske forlag, Axel Springer, det er totalt massivt, dækker hele Tyskland, har mange medier. Hvis Springer markedsfører noget, så bliver det massivt. Jeg skal ikke trække jer med lange tekster, men i Springers forretningsgrundlag står der, at, det skal jeg så oversætte, punkt 3, vi vil understøtte alle transatlantiske forbindelser og solidaritet i vores frie værdifællesskab med USA. Så altså avisen her, Springer Forlag, har en klar erklæret holdning. Vi er pro-USA. Og det skal man huske, når man læser deres beretninger, fordi det er ikke journalistik, det er propaganda. Fra det her netværk, ikke fra Springer, men fra hele det her netværk af nyhedsorganisationer, styret af mørke kræfter, eller folk uden for redaktionerne i hvert fald, har vi i historien fået så mange løgne serveret, så listen er nærmest uendelig. Kun et par eksempler her. Der ser vi, hvordan USA bliver ledt i krig med en påstand om, at de bliver angrebet af nordvietnamesiske flyvemaskiner i Golf Tonkin-bugten. Og det ved vi i dag fra US Naval Institute, altså fra dem selv. Det ved vi, det passer ikke, fordi som US Naval Institute skriver, det der reelt skete, det var, at højt placerede regeringsembedsmænd løj og fordrejede fakta for at tvinge det amerikanske folk i krig.
Og det er dem selv, der siger det her om sig selv. Det var i forbindelse med Vietnamkrigen. Det her det er en af de nyere løgne. 1990 stod en ung dame, Naira, og græd foran en kommission. Jeg kan huske det, fordi jeg var også lige ved at græde, da jeg så det. Jeg synes, det var forfærdeligt. Og jeg var fuldstændig enig med hende i, at nu må vi gøre noget, for det kan ikke være rigtigt, at Saddam Husseins soldater, de er brudt ind på et hospital i Kuwait og har taget de små babyer og smidt ud på gulvet. Det kan ikke være rigtigt. Nogen må gøre noget. Problemet var bare, at det var heller ikke rigtigt, for det var løgn. Og det var ikke engang en fejl. Den unge dame havde formentlig aldrig været i Kuwait. Hun var med sikkerhed ikke sygeplejerske. Hun var datter af den kuwaitiske ambassadør i New York, og hun blev instrueret af et stort amerikansk reklamebureau, Hill & Knowlton, og prisen var $10,8 millioner. Det ved vi alle sammen i dag. Altså en løgn, der blev kritikløst givet videre i pressen, fuldstændig kritikløst, og indgår vi i krigen. Præcis det samme mønster med Saddam Hussein og hans ikke eksisterende masseødelæggelsesvåben. Trods alle fakta, så fortæller man der, at os selv, her har vi komikeren, 45 minutter fra angreb. Jeg kan huske det. Og jeg var begyndt at tænke, at der er noget galt den her gang, men selv dengang tænkte jeg har sgu ikke lyst til at bo i et land, der kan blive bombet i løbet af 45 minutter. Så vi må gøre noget, og det er den, de planter i os hver gang. Vi må gøre noget. Ingen tvivl om, hvad vi skulle gøre. Det hele var bare løgn. Og det var ikke en fejl, det var løgn. Og det ved vi. Og det er indrømmet, det ved vi. Han siger i dag, jamen jeg troede på CIA. Det gør mig ondt. Jeg troede på CIA. Men det er løgn, det ved vi også. Og det ved vi, fordi Downing Street Memo, fra dem ved vi, det er nogle regeringspapirer fra England, at i 2002, juli 2002, der vidste alle vores toppolitikere, at nu vil USA i krig, de vil gå ind i Irak, og i det her Downing Street Memo kan man også læse, hvordan de vil gøre det. En gang, vi fabrikerer falske bevismaterialer. Det står på embedsmandssprog. På engelsk siger man det på embedsmandssprog sådan her. The intelligence and facts were being fixed around the policy. Det er en embedsmands mest høflige, forsigtige måde at sige på, man lavede falske bevismaterialer. Altså facts, intelligence og facts blev formet rundt om en given politik. De havde været på besøg i Washington hos deres kolleger og kommer hjem, beretter for den engelske regering, nærmest skrækslagen i det her dokument, hvordan stemningen er fuldstændig væk i Washington. Bush vil i krig. Det er 100% sikkert, at vi vil invadere Irak, og nu handler det om at finde en årsag til det. Så det var på det tidspunkt, da Anders Fogh, og måneder efter, der rejste han til USA og tilkendegav sin støtte, Danmarks støtte, vores støtte til den her krig, som alle hovedaktørerne på det tidspunkt vidste, byggede på en løgn. Der er ingen vej udenom, det er fakta. Jeg har, som I måske forhåbentlig kan mærke, jeg har 0 respekt for politikere mere. 0. Derimod har jeg stor respekt for ægte journalister. John Pilger er en af dem, han skriver også hos os. Han sagde, at hvis journalister og medier bare havde gjort deres arbejde i forbindelse med Saddam Husseins masseødelæggelsesvåben, så var invasionen af Irak, den har aldrig fundet sted. Og dermed kan jeg så tilføje, vil millioner af mennesker stadigvæk være i live i dag. Dermed ville vores flygtningeproblem være reduceret til en helt anden dimension. Der er så mange konsekvenser af det her, og skylden ligger kun hos medierne. Vi kan ikke bebrejde politikerne, at de er korrupte, for det er politikere tit. Men vi kan sørme bebrejde de medier, der påtager sig rollen og fortæller om verden, at de ikke gør det. For det er præcis som Niels han siger, hvis ikke de er villige til at se det, de ser, så er de ikke deres job voksen. Så kan de gå ind i politik, hvor der er mange, der ikke kan se det, de ser. Men her ser vi den her ensartethed, den her manipulation, den her reaktion, som gør, at nogen må gøre noget. Vi er alle sammen enige om, at han er en bad guy, og ham skal vi efter. Og det bliver så, som Nielsen siger, det tager 3 eller 4 år, før man får formuleret en overordnet rapport om det her 9/11-kommissionsrapporten. Jeg hælder meget mere til den variant, David Ray Griffin har lavet, nemlig 9/11 Omission Report.
Fordi som Niels også korrekt siger, og det skal vi ikke gå i detaljer med, det behøver vi ikke, for det har Griffin og andre gode gjort. Men jeg skal vise jer her, at Griffin lister 113 punkter, hvor 9/11-kommissionsrapporten er uvidenskabelig, uvederhæftig, fejlagtig og decideret manipulerende. 113 forskellige punkter. Alle fagfolk, jeg kender til, de afviser den her. Selvfølgelig ikke dem, der sidder i list og i den officielle amerikanske forklaring. Og så kom jo pludselig lige de her ekstra 28 sider, som vi selv ikke snakker om længere. Der var meget snak om dem op til offentliggørelse. Men de handler altså om, at i dem kan man se, hvordan Saudi-Arabien har spillet en rolle som final, at de har givet penge til de her flyven frem og tilbage til mange af de her, som man siger, stod for angrebet. Som Security Policy siger, there was considerable Saudi complicity in that murderous act. Alligevel var det Afghanistan, vi gik til. Det, jeg har sagt til jer her, det er der rigtig mange gode, uafhængige journalister, der jeg vædder på. Enhver af dem vil sige præcis det samme. Eller i hvert fald vil stå bag det, jeg siger. Man skal ikke have ret mange prikker at flytte rundt med som journalist, før man ved, at det her det handler om politik på et helt andet plan, end den andedams journalistik, der desværre hersker helt op i de store medier som Jyllandsposten og Politikken og de andre. Fordi de er ikke... Og det er absolut. De er ikke et hak bedre end deres kolleger ude i den store verden. Problemet er ikke problemet. Virkeligheden er, de har alle sammen et liv, en karriere, en familie. De er afhængige. De har været for længe i Matrix. Det som først har siddet 10, 15, 20 år og når op i en position, hvor man har lov til overhovedet at skrive om politik, hvor man kan tage telefonen og ringe og interviewe en statsminister. Det er ikke bare en første års journalist, der får lov til det. Der har man været længe på banen. Når først man har været så længe på banen, så har man vendt sig til at tjene rigtig godt. Man har vendt sig til alle de her fede pressekonferencer og rejser og ting og sager. Og lige pludselig står alt det på spil, hvis man går udenfor. Og der vælger de allerfleste at blive i systemet. Jeg skal ikke gøre mig selv til nogen helgen. Jeg havde bare ikke noget at miste, da alt det her det gik løs. Så for mig har det slet ikke været nogen valg, og jeg vil på ingen måde vælge andre. Jeg er glad for, at jeg ikke blev sat i den situation. For det er... Jeg vil slet ikke gøre mig til herover, hvad er vigtigst? Min familie eller verdensfreden? Det skal folk virkelig gøre op med sig selv. Så jeg fordømmer ikke de journalister, der sidder i systemet. Jeg fordømmer det system, der skaber det. Det, som de her journalister, jeg lige viste jer, og mange andre, vil vide, det er for eksempel, at Carlyle Group er en meget væsentlig ting i det her. Det er det, jeg kalder præsidenternes firma. Det blev stiftet i 87, og i det der bliver tidligere præsidenter og forsvarsminister belønnet for deres gerninger, mens de var politikere. De får millioner for at holde taler, de bliver ansat, de får rejser, de bliver simpelthen, de lever en rigtig god alderdom i firmaet Carlyle Group, når de er færdige med at være præsidenter. Og Carlyle Group benyttede lejligheden der i 90'erne til at opkøbe en meget, meget stor del, måske op imod halvdelen af den amerikanske krigsindustri, da aktierne var nede, her venner. Og præsidenternes firma har forberedt et investeringsselskab, som handler om krig. Og af det får de en rigtig god folkepension. Jeg er journalist, så jeg har ingen mening om det. Nogen kunne kalde det umoralsk. De fleste journalister, jeg kender nu i den store verden, de ved for eksempel også, at de her planer om at gå ud og invadere andre lande, de startede ikke 11. september 2001. I oktober 2001, der havde Pentagon færdige planer for, hvordan skal vi invadere 7 lande i de næste 5 år. Og det er General Wesley Clark, der sagde det. Det ved vi kun, fordi han sagde det til Democracy Now! Fordi ellers var der ingen medier, der ville have rørt ved det der med en ildtang. Men en plan om at indtage 7 lande i de næste 5 år, tro mig, det kan vi se i Project on a New American Century. Det er præcis den plan, de har for at genrejse USA's krigsindustri. 7 countries in 5 years. Og det er der, hvor vi har konflikter. Det mangler kun Iran, men ellers Irak, Syrien, Libanon, Libyen, Somalia, Sudan og Iran. Dem ville de i oktober invadere. Vi ved for eksempel også,
de journalister, jeg taler om. Fordi det er almen viden, når man kommer uden for andedammen, at Brzezinski indrømmede i 1998, at CIA havde startet i Afghanistan, og så kom Sovjetunionen. Den officielle historie indtil nu har været omvendt. Den officielle historie har indtil nu, og er det i vid udstrækning stadig, at da russerne begyndte at blive aggressive, der besluttede CIA at gå ind og støtte Mujahedin, men nej, siger Brzezinski her. Nej, sådan var det slet ikke. Undskyld, var der nogen, der sagde noget til mig? Sådan var det slet ikke, siger han. Det var omvendt, fordi han siger, da præsident Carter den 3. juli 79 underskrev ordrene om at gøre det, der sagde jeg til Carter, hvis vi gør det, så bliver russerne nødt til at invadere. Og det var præcis, hvad der skete. Så det ved vi. Der er altså ingen diskussion om, hvem startede derover. Der er heller ingen diskussion om, hvem armerede egentlig Taliban. Fordi det ved vi alle sammen, at det sagde Hillary Clinton i 2009 til BBC, at det så ud som en god idé i første omgang, at vi trænede og gav dem våben og alle de her mennesker, at vi engagerede dem. Men det var så knap så smart, fordi da vi så forlod landet, så efterlod vi den her store gruppe af armerede, motiverede, veltrænede, kampklare, kampivrige mennesker, der overlod vi landet. Det problem. Så man kunne antage, det gør vi så ikke igen. Men det ved vi så også, hvis vi kigger os omkring, og det gør de igen. Og vi ved, at i 2012 skrev Pentagon det her papir. Det blev offentliggjort i 2015. Men i 2012 der beskrev de konflikten i Irak, i Syrien, i den region der beskriver de, hvordan de ledende kræfter i oppositionen mod Assad, altså mod Syriens regering, det består af salafisterne, The Muslim Brotherhood og Al-Qaida i Irak. I næste sætning står der, disse grupper understøtter Vesten, det vil sige Tyrkiet, altså Golflandene og Tyrkiet og USA. Så altså, vi behøver slet ikke at begynde at spørge om, hvorfra har ISIS fået deres våben? Hvorfra har de fået deres organisation? Hvorfra har de fået deres internationale kontakter? Det behøver vi ikke at spørge om, vi behøver ikke engang diskutere det. Det står der. Men det her har I heller aldrig hørt i noget stort medie. Det er deres opgave at fortælle jer om sådan noget her. En god kollega af min, også, som jeg også kender i Tyskland, han skrev en bog sidste år, James Risen, forrige år, 2014, men han fortæller, hvordan i den her forbindelse, hvordan USA har lavet mellem 12 og 14 milliarder dollars i cash forsvinde. Man fløj med transportfly. Hver måned fløj man stakke af penge ind til Irak. Det skulle officielt bruges til den nye irakiske nationalbank. Pengene kom aldrig frem, de forsvandt. Man fandt cirka 1 million senere i en bunker i Libanon, men resten er væk. Man ved ikke, hvor de er. Og det er ikke bare ham, der siger det. Det siger selv The Guardian februar 2007. How the US sent $12 billion cash to Iraq and watched it vanish. Det skulle nogen ligesom også reagere på. Fordi vi behøver slet ikke at spørge, hvor har de fået deres penge fra? Hvor har ISIS fået deres penge fra? Hvordan kan de pludselig køre rundt i kolonner af Toyota? Hvordan betaler de dem? Det ved vi. Det er med amerikanske dollar. De bliver fløjet ind til dem. Vi ved også, at hele historien med Ukraine startede i 1953, kære venner. I 1953 gik CIA for første gang ind i Ukraine. De har været der lige siden. Projektet hed Projekt Aerodynamic. Det gik ud på at tage kontakt til efterladte nazigrupper efter 2. verdenskrig og nazificere landet. Så CIA er den direkte årsag til, at vi i Vestukraine har ca. 80 paramilitære grupper, der er bevæbnet, trænet og løber rundt og holder lov og orden. Det er vores gode venner. Det er CIA. Det er det, der fik Oliver Stone til i sin nye film, og han lavede en film om det her, hvor han siger, at det er CIA's værk. Og i parentes kan jeg indskyde, at dem, der skød den dag på Majdanpladsen, det var ikke russiske separatister. Det var det ikke.
Det var, hvad siger man, kampklæde, eller sådan nogle camouflageklæde, sådan nogle G-man-klæde, hvad hedder de? Altså sådan nogle lejesoldater. Professionel uniform med rifler med kikkersigte. De er blevet fotograferet. Hvad? Mercenaries. Ja, mercenaries. Ja. De er blevet fotograferet. De blev fotograferet på dagen, i det de skyder. Så man ved, hvem det ikke var. Det var ikke russiske separatister. Og det er det, Oliver Stone laver sin nye film om. Det handler om regime change. Det handler om, at vi skal sikre os, uanset hvordan vi gør det, og få vores interesser varetaget. Vi ved også, vi journalister, der har adgang til informationerne, at USA indførte i 2002 en lov, der sagde, 2002, det hænger lidt sammen med 9/11, en lov, der sagde, at skulle nogen amerikansk statsborger nogensinde blive stillet for retten i Haag, så har vi en lov nu, der siger, at så vil vi reagere med militær magt, så vil vi komme og befri ham. Vi taler om vores internationale domstol i Haag. Hvor mange herinde vidste i forvejen, at USA har en lov siden 2002, der siger, at den respekterer vi ikke. Det var 3 ud af 50. Det siger noget om, hvad vi ikke får at vide. Ja, men folk ikke opsøger. Ja, men det er rigtigt. Men problemet, altså sådan noget som det her, det er pligtstof for medierne, når det kommer frem. Det er pligtstof. Og hvis ikke de evner at se vigtigheden i sådan noget som det her, så skulle de finde et andet arbejde. Vi ved også, at Saddam Hussein var på CIA's lønningsliste helt siden 1959. Som 22-årig ung mand var Saddam Hussein leder af en 6-mands CIA-styret hit squad-gruppe, der skulle tage livet af ham der, Qasim. Det mislykkedes. Det lykkedes så 4 år senere, der døde han. Og dengang kom så Baath-partiet til magten i Irak, Saddam Husseins parti. Det var det, der banede vejen for Saddam Husseins mange år i diktatur i Irak. Det var CIA. Han var på CIA's lønningsliste, siden han var 22 år. Vores støtte til Saddam Hussein ophørte i det øjeblik, han gik ind i Kuwait i 1990, og lige siden blev han til den store satan. Men gæt en gang, hvem der har givet ham giftgassen til at slå kurderne ihjel med. Det behøver ikke sige det vel. Og vi ved for eksempel, kender bogen om manden, fænomenet Confessions of an Economic Hitman, som beskriver USA's udenrigspolitik på en helt anden måde, end den vi lærer i skolen. Nemlig han siger, at der er 3 ben. Det første ben, det er, at vi går til et eller andet land og tilbyder regeringen en enorm kredit. Fordi så kan regeringen leve et rigtig godt liv for sig selv, og altså korruption, basal korruption. Og så bygger vi nogle veje og nogle havneanlæg, som landet ikke har brug for, men det er amerikanske firmaer, der bygger dem, og så er alle glade. Så bliver landet nemlig rigtig gældsplaget, for så skal de til at betale det her lån tilbage med rigtige penge og renter, og så har vi dem. Det er skridt 1 i USA's udenrigspolitik, siger manden her. Han har selv været ved Verdensbanken. Skridt 2, siger han, og det ved alle. Derfor er skridt 1 normalt det, man vælger. Skridt 2, det er, hvis ikke det lykkes, hvis vi siger nej til det, så sender vi chakalerne. Og det er de der mennesker med rifler med kikkersigter, der rejser rundt i verden og skyder folk. Præsidenter bliver skudt, politikere bliver skudt, hvad ved jeg. Det er skridt 2, siger John Perkins. Skridt 3, det er, hvis de virkelig er så stædige, at heller ikke det virker, så sender vi militæret. Der er 3 skud i bøssen, fordi det handler om, at vi vil have et regime change. Og enten får vi det med korruption, eller også får vi det med et par mord, eller også så går vi massivt ind i landet. Det er noget af det, jeg har lært ved at være i Tyskland, og jeg lærer hver eneste dag. Og der er forsiden af vores magasin. Vi udgiver i dag sådan et magasin på tysk, og det kommer hver anden måned. Et oplag på 25.000 eksemplarer i øjeblikket. Og det breder sig som en steppebrand. Det gør det, fordi de her journalister, mange af de journalister, de har i øjeblikket ingen medium. De har for længst sagt deres stillinger op ved de store medier, fordi de kan ikke arbejde som journalister der længere. Så har de hjemmesider, de har blogs, de har foredrag, de har ting og sager, men de har ikke noget medium. Det er det, vi har skabt
for den. Vi trækker de gode artikler, det gode indhold, de gode journalistiske arbejder, trækker vi ud fra internettet og putter på papir. Og det koncept har fået en så forrygende succes, så det kan man absolut kun drømme om. Ideen er jo, at de enkelte artikler kan hver især hjemme hos sig selv printe ud, og ud får man altså en artikel. Der er en artikel, den er formateret af billedtekster og pænt layout osv. Det er en ny måde at formidle på. Derfor har vi det der slogan Power to the Paper, underforstået Power to you, altså brug det her papir. Det, der sker i Tyskland, det er, at artiklerne bliver printet ud. Når vi offentliggør en ny artikel, så er der små grupper, der mødes, får nogle hyggelige diskussioner, hvad ved jeg, printer måske 500 eksemplarer af en artikel ud og går rundt i boligkvarteret og smider dem i postkasserne. Eller laver en lille diskussionsgruppe på en café, eller whatever. Det bliver altid båret ud af papir. Og konceptet med det her abonnement, vi har et abonnementssystem, der får man nemlig, når man er abonnent, så får man 10 magasiner. Ikke bare et, man får 10. Det er fordi, vi vil skabe aktivisme, og det gør vi. Fordi de går som varmt brød. Ideen er, så giver man jo blade til nogen, man synes, der også skulle se det her. Kun tysk, eller også kommer der også på ja, altså vi har startet på tysk, og vi har kørt det her ind nu 2,5 år på tysk, og det kører, det vil sige, at vi har erfaringsgrundlag. Vi er på vej nu. Det næste sprog, hvor vi laver magasin på, det bliver russisk. Det kommer inden for de næste 2-3 måneder. I samme periode kommer der så også... Fordi vi har fået så utrolig mange... altså, alting bygger på frivillige oversættere, jeg kan lige sige det der. Alting bygger på frivillig medvirkning. Og det vil sige, at alle de ting, der skal til for at producere en avis, har vi lagt på nettet, og der kan folk logge ind og arbejde i deres små arbejdsgrupper, så vi har ting som korrekturlæsning. Det er ikke nogen, jeg kan huske, hvad det betyder. Vi har genindført alle de dyder, man egentlig brugte i gamle dage, og dem leverer vi på en moderne måde, kan man sige. Så ud af det her, som har haft en 1,5-2 års opstarttid, er vi nu så langt, så vi kommer snart med et russisk magasin, vi kommer også med et dansk magasin, fordi tingene bliver oversat på kryds og tværs nu. Og nu i det næste halve år, der vil vores tyske indhold blive oversat til engelsk, det vil blive oversat til fransk, og fra de 2 sprog kan man så oversætte tilbage til dansk. Og hver gang det sker, altså vores grundsprog det er tysk, fordi der er så meget kvalificeret materiale, så hver gang det sker, opstår en byggeklods til den danske udgave. Og skal jeg give et gæt, så bliver det i år, at vi får en dansk udgave, og så skal vi bruge 250 abonnenter, som hver især vil betale et beløb, der ligner 100 kroner per udgave, og så får man 10 eksemplarer med posten, og så er vi i gang i Danmark. Derom kan der nok komme mere sidenhen. Men ellers som sagt, altså vi er virkelig blevet etableret, og vi er en del af det tyske mediebillede, og jeg bliver ringet op af de store tyske medier i dag, en gang imellem, og bliver bedt om at kommentere på internationale medieforhold. Så de ved godt, at vi er der. Vi har ikke mødt nogen kritik, vi har ikke mødt nogen noget som helst med, at vi er nazister eller noget som helst andet. Og det er efter min klare overbevisning, fordi vi holder os fuldstændig til bogen. Det er journalistik, det er dokumenteret, vi har kildeanvisninger, og folk kan tro på det eller lade være. Det er nemlig fuldstændig ligegyldigt for, efter min mening, for en journalist, om folk tror på det eller ej. Det vigtige er, at man leverer, at man skriver og siger det, man ved. Troværdigheden, den er fuldstændig op til jer. Hermed vil jeg sige tusind tak. Så.